Yes. Jeg vil bevise sinusrelationen, eller sinusrelationerne, som hedder sinus til A divideret med A er lige med sinus til B divideret med B og sinus til C divideret med C. Jeg har tegnet en trekant, som normal trekant, i vilkårlig trekant. Ud fra den der ved vi, at sinus til A er lige med H divideret med C, som er højden, den der, divideret med C, hvilket er ensbetydende med, at H er lige med C gange sinus til A. Og eftersom vi ved, hvordan vi udregner arealet af en trekant, for arealet af en trekant er lige med en halv gange højden gange B, eller gange grundlinjen. I det her tilfælde er B grundlinjen. Og eftersom vi ved herfra, at C gange sinus til A er lige med, eller at H er lige med C gange sinus til A, så ved vi, at det er lige med en halv gange B gange C gange sinus til A. Derudover ved vi, at det er lige med en halv gange A gange C gange sinus til B, og lige med en halv gange A gange B gange sinus til C. Det kan vi stille op i samlet ligning, som jeg har valgt. På den her tavle, der står det samme, bare i en gang, hvilket er ensbetydende med B gange C gange sinus til A divideret med A gange B gange C er lige med A gange C gange sinus til B divideret med A gange B gange C er lige med A gange B gange sinus til C divideret med A gange B gange C. Her, der kan vi bare, der går B ud i B, C ud i C. Her går A ud i A, C ud i C. Og her går A ud i A, og B ud i B. Dermed står vi nu tilbage med sinus til A divideret med A er lige med sinus til B divideret med B, og sinus til C er lige med divideret med C, hvilket er vores sinusrelation, og den har vi nu bevist.